Det digitale Danmark, hvordan får vi alle med? Der er ingen tvivl om, og det var indledningen her også et godt udtryk for. Der er ingen tvivl om, at den problemstilling den er aktuel nu, men den bliver formentlig endnu mere aktuel efterhånden, som tingene ruller frem. Og man kan jo sige, at den nye fælles offentlige digitaliseringsstrategi, den siger noget om digitalisering rigtig meget. Der er 60 initiativer i strategien, men det er jo ikke hele verden, der er omfattet af den strategi. Der er en række andre aktiviteter, der foregår i samfundet, fuldstændig uafhængig af strategien, og det skal vi selvfølgelig holde fast i. Men det, som strategien gerne vil frem til, så skal jeg lige få det her til at virke rigtig godt. Der. Det, som digitaliseringsstrategien gerne vil frem til, det er, at vi gør en fælles indsats på tværs af den offentlige sektor, en indsats, som bringer os fremad. Og jeg skal komme ind på, hvad den indsats den går ud på, og hvad det egentlig er for forudsætninger, vi har for at gøre indsatsen, og så skal jeg til sidst prøve at komme ind på det, der også er emnet, hvordan får vi alle med. Hvis vi tager digitaliseringsstrategien, som den ligger nu, så kan man sige, at den indeholder tre spor. Det ene spor handler om kommunikation til borgere og virksomheder, det andet spor handler om velfærdsteknologi og IT i den forbindelse, og det tredje spor det handler om et tættere offentligt samarbejde omkring realisering af digitaliseringsstrategien. Og så er det rigtigt, at det, som måske har fanget opmærksomheden først, det er, at der er en række selvbetjeningsydelser i digitaliseringsstrategien. Der er en række af de ydelser, vi kan få i dag, som bliver gjort obligatorisk ifølge denne her bølgeplan, hvor vi starter med nogle selvbetjeningsydelser i 12 og fortsætter 13, 14 og 15 og får på den måde flere og flere ting med. Ambitionen er, at alle borgere og virksomheder skal anvende de digitale løsninger, og tilsvarende også med post, så skal det offentlige sende post til borgere og virksomheder digitalt. Målsætningen er at ramme 80% af målgruppen, at få 80% af ansøgningerne og anmeldelser og indberetninger til at ske digitalt. Dermed er det jo sagt, at vi er meget ambitiøse, men det er jo også sagt, at vi forventer ikke at få 100% med. Så der er altså en restgruppe på 20%, som skal håndteres på den måde, som vi kender i dag. Det skulle forventeligt føre til en temmelig stor besparelse på driften. En årlig besparelse, som vi så kan anvende til andre formål. For eksempel til at styrke indsatsen over for de, der ikke kan betjene sig selv på nettet. Hvor stor en besparelse det reelt bliver, det regner vi på i øjeblikket. Og så derfor skal de tal, der står på sliden her, tages som et bedste gæt på det tidspunkt, hvor de så blev lavet. Hvis vi ser på udgangspunktet for digitaliseringsstrategien, så er det jo sådan, at blandt meget få lande i verden, så er danskerne faktisk, de er på nettet, de har adgang til computer, og man kan se, at vi har et meget, meget højt gennemsnit. Men det dækker selvfølgelig også over, at der er en variation i befolkningen, i forhold til befolkningens alder. Og det, der så er markant her på tavlen bagved, det er selvfølgelig, at de 65-74-årige er lidt mindre med, men dog meget med, mens at de 75-89-årige hænger et stykke efter i brug af internet og i adgang til computeren. Når vi så ser, hvad det er, borgerne bruger deres internet til, så har vi lavet en opgørelse her, som faktisk viser, at 74% af borgerne har været inde og søge information på de offentlige myndigheders hjemmeside. 70% har brugt det til internetbank. Det synes jeg er lidt interessant, fordi vi taler så meget om internetbank, og det offentlige er kommer så haltende bagefter, men i hvert fald den her statistik for Danmarks Statistik siger jo, at man bruger faktisk
de offentlige hjemmesider i højere grad til informationssøgning, end man bruger internetbank. Kører vi lidt længere ned, så kan man sige, at 60% af befolkningen har prøvet at sende ansøgningsblanketter ind via internettet til det offentlige. Og det viser den her model sådan set også, at vi har 60% af befolkningen, som gør tingene digitalt i forhold til det offentlige. Vi har også 10% af befolkningen, som godt kan finde ud af at gøre ting, men de gør det bare ikke i forhold til det offentlige, men de kan godt finde ud af at bruge IT. Og så har vi 18%, som ikke kan bruge internettet i tilstrækkelig grad, men som faktisk gerne vil og deltager i kurser og lignende, og det skal jeg komme tilbage til. Og så er der de cirka 12%, som ikke kan og sådan set heller ikke ønsker at bruge internettet. Så hvis man deler befolkningen op sådan statistisk set, så kan man se et mønster som det her. Og det så handler om, når man ser på den her, det er jo at få i hvert fald som minimum de 10% med, som godt kan, men ikke gør det i dag, og så en anden del af de, der ikke kan, men faktisk gerne vil. Så kan vi nå 80% målsætningen. En anden ting, det er, at man kan sige, at der er jo faktisk mange unge, som godt kan bruge internettet, og de er rigtig gode til det, men forståelsen for, hvad det er, det offentlige lige præcis vil med dem, kan ligge på et lille sted. Hvad er det faktisk, de spørger om, når de spørger? Og hvordan skal jeg overhovedet udfylde den her blanket, når jeg ikke forstår de ord, der bruges? Og det er sådan set et paradoksproblem, fordi man kan sige, at den ældre del af befolkningen, ikke de helt gamle nødvendigvis, men de midalderne har måske en langt bedre forståelse for den offentlige sektor, har været vant til at forstå det sprog, som den offentlige sektor kommunikerer i, men så har de måske nogle IT-færdigheder, som halter lidt bagefter. Så der kan siges at være et paradoksproblem. Det, som den her figur skal bruges til, det er at sige, jamen det kan da godt være, at folk kan IT, men hvis det offentligt ikke kommunikerer godt nok, og ikke kommunikerer forståeligt, så taber vi den på gulvet. Så har vi prøvet for at nærme os, hvem er det egentlig, vi har med at gøre her, så har vi nærmet os dem ved at lave det, vi kalder personas, en beskrivelse af nogle forskellige grupper, som repræsenterer en andel af befolkningen. Gruppe 1 kalder vi de selvkørende, og det forklarer næsten sig selv, hvad det er for en gruppe. Så har vi de velvillige, som faktisk gerne vil, men synes, at det er måske alligevel lidt besværligt. Og så er der de unge, som sådan set også gerne vil, men kan have svært ved at forstå det offentlige sprogbrug. Og så er der de analoge, det er dem, der faktisk helst vil, at ting foregår på papir. Og så er der de IT-fremmede, eller de IT-svage, eller hvad man skal kalde dem. Vi kalder dem de IT-fremmede. Det synes vi i hvert fald ikke er så nedgørende, som at kalde dem svage. Og det er så dem, der er utrygge ved det at bruge internetmediet. Og så har vi en særlig gruppe, vi skal gøre noget særligt ved. Det er dem, der simpelthen ikke forstår det danske sprog. Og vi har desværre indrettet os sådan, at mange selvbetjeningsløsninger, eller faktisk de fleste, de er faktisk kun på dansk. Og så må vi prøve at kompensere for det. Men vi har været meget vant til at tale dansk i Danmark, og det er jo godt nok. Men hvis vi tager fat på den IT-fremmede, og det er jo en af dem, som godt kan være lidt sværere at nå her, så har vi prøvet at beskrive en person her, som i det her tilfælde hedder Werner, er 74 år, og som egentlig aldrig har fået en uddannelse og har altså en formel uddannelse, men har lært af livets skole, som han udtrykker det, og har været chauffør, og har egentlig ikke sådan særlig ofte været i kontakt med det offentlige, men har så heldigvis en sød og forstående kone, som klarer tingene for ham. Og hun har så at sige overtaget hans NemID, og som end også banken. Så det er i den grad et tillidsforhold, der er imellem de to, må man antage. Fordi han gik ud af arbejdsmarkedet uden egentlig at nå at bruge en PC på arbejde.
Mange af dem, der søger folkepension i dag, de kommer faktisk fra et arbejdsmarked, hvor de har brugt en PC. Så ham her skal vi prøve at have fat i. Så man kan sige, hvis vi tager ham som udgangspunkt, så kan man sige, jamen, der er nogle udfordringer her. Der er noget med IT-færdigheder. Der er også noget med sprog. Han tilkendegiver, at det offentlige bruger mange mærkelige ord. Og så er der selvfølgelig noget med brugervenlighed, og der er måske også noget med motivation, fordi hvis ikke han har gjort de her ting tidligere, hvorfor skal han så gøre det nu, og skal det nu være nødvendigt? Og så kunne der i det her tilfælde også være tale om handicap. Det er der så ikke lige nu. Så der er nogle udfordringer simpelthen. Hvad gør vi så for at hjælpe Werner og alle de andre? For det er jo ikke kun Werner, vi er fat i her. Vi lægger meget vægt på den medbetjening, som tilbydes både i borgerservicecenter, men i højere og højere grad måske i virkeligheden også på bibliotekerne. Vi lægger også meget vægt på, at den telefonhjælp, også uden for almindelig åbningstid, som vi kan tilbyde, den skal være på plads, sådan så man kan tage telefonen, hvis ikke man kan komme igennem. Ja, sådan er IT også. Jeg trykkede ikke engang på noget som helst. Ja, det bliver mere og mere spændende. Jeg kan godt huske, hvad jeg skal sige alligevel. Telefonhjælp uden for almindelig åbningstid, det er allerede blevet en anachronisme der, hvor jeg befinder mig. Og der, hvor jeg bor, fordi almindelig åbningstid, hvad er det? Jamen, brugsen er åben til kl. 10 om aftenen, og de fleste weekender også. Så, men bare vi kan følge brugsens åbningstid, så er vi faktisk kommet rigtig langt. Det næste, jeg vil sige, det er selvfølgelig noget om brugervenlighed i selvbetjeningsløsninger. Vi screener de løsninger for brugervenlighed, som ligger i bølgeplanen. Det gør vi lige i øjeblikket, og så prøver vi at få rettet op alt, hvad vi kan, i særdeleshed på det sproglige område, sådan så vi sikrer, at de fungerer, og tilsvarende med tilgængelighed i forhold til handicappede. Og så er vi ved at udvikle en digital fuldmagtsløsning, som gør, at Werner her, han sådan måske lidt mere legalt, eller i hvert fald også kan få en anden end sin hustru til at hjælpe sig. Det kan være en hjemmehjælper, som så får delegeret en rettighed via den her fuldmagtsløsning. Og så har vi selvfølgelig borger.dk og den portal, som vi moderniserer, og som vi her i maj måned kommer med i en ny udgave, som også har en række hjælpefaciliteter på sig, sådan som man både hjælper dem, der skal medbetjene, men i særdeleshed også hjælper borgerne. Og så er der jo en række undervisningsaktiviteter i gang, og forskellige tiltag. Jeg kan nævne Get Online Week, som kører lige i øjeblikket i samarbejde med Ældresagen og Ældremobiliseringen. Der er Senior Surf, og der er forskellige arrangementer på forskellige datastuer, som så nu er der virkelig ekspertise på, som så hjælper til. Så samlet set, så er vi nu i den situation, at vi har en vældig ambitiøs plan. Vi har en hjælpepakke, som skal hjælpe på vej, og så arbejder vi benhårdt på at få ting til at lykkes, sådan så bølgeplanen den kan følges, og vi kan få besparelsen, som vi kan bruge til andre gode formål. Tak for det.